Tato fra 100 cm S-klassen. Og så tager vi om vi ikke får en lidt til højeste score her næst sidste Vivian Marie Ryslinge ved Kazoo bevæger sig ind med 162 spring. Et spring højere end hidtil højeste 162. En score på 39,54 startspring. 34,54. Procentuelt bliver det 73,6%. 73,6. Den sidste, det var Anne Hassø, der opnåede 144 point. Det svarer til 65%. Og i startspring bliver det 51,8. Og som jeg ser det, som det foreløbige resultat, bliver der altså en sejr i turen til Vivian Marie Ryslinge med disse 39,54 startpoint foran Simone Bøhler Nielsen, der havde 40,22. Johan Iversen og Anne Hassø havde begge 44,32 på tredjepladsen. Det var den foreløbige melding om stillingen i 100 cm hest herefter.